Hej guys, og velkommen tilbage. I dag har jeg årets første og sidste konfirmationstutorial. Jeg kommer kun til at lave en i år, jeg har lavet nogle flere de andre år. Men jeg har efterhånden lavet så mange, at jeg har samlet en hel playlist. Og den vil selvfølgelig være linket i beskrivelsesboksen, så I kan se alle de andre konfirmationslooks, jeg har lavet gennem årene. I dag laver jeg en, som tager udgangspunkt i nogle af tidens trends, hvilket er matte øjne og matte nude læber. Og har så kreeret det her look, som jeg vil vise jer om et øjeblik. Som sagt, så vil forrige års tutorials være linket nede i beskrivelsesboksen sammen med den date night tutorial, jeg lige har lavet, som også sagtens ville kunne bruges til konfirmation. Den er også linket i beskrivelsesboksen, så I kan søge lidt inspiration der. I dag kommer jeg så med mit bud på en super trendy konfirmationsmakeup anno 2015, så som sagt spiller på nogle af tidens store trends, som er en rigtig fin matte læber, matte øjne og så en hud med lidt glød, og jeg kommer med tips og tricks undervejs, så jeg håber, at I kan lide det her look. Jeg må hellere advare jer om, at jeg sidder uden makeup lige om lidt. Sorry, hvis jeg har givet jer et chok med at sidde her uden makeup på. Jeg forsikrer jer om, at det her det ikke er eksorcisten, det er bare en tutorial. Det første, jeg vil gøre, det er at prime mit ansigt, og til det så bruger jeg min L'Oreal Lumimagique Base, og den får lige et godt ryst. Jeg tager bare et enkelt pump ud på hånden, og det her det er sådan en super glødgivende primer, der fugter huden og gør den rigtig fin at se på. Jeg kommer til at bruge en rimelig mat foundation, så for at huden ikke skal se livløs ud, så synes jeg, det er en god idé lige at komme en lidt glødgivende primer indenunder. Også fordi, at det jo er ret så hot med en glødende hud, men jeg vil dog være sikker på, at den ikke ser fedtet ud, så jeg kommer alt gløden på inden min foundation. Det får den selvfølgelig til at holde længere, fordi der er tale om en primer, men det sikrer også, at du ikke kommer til at ligne en discokugle, og det er jo ikke så flatterende på billeder, så et godt tip er at komme din glød på inden din foundation. Til foundation så kommer jeg til at bruge en helt ny lancering fra L'Oreal. Det er deres Infallible 24-Hour Matte Foundation. Jeg har lige købt den her i dag i farven 11 Vanilla, og jeg har ikke prøvet den endnu. Så vidt jeg kan se, så er den nemlig uden solfaktor, og det synes jeg var en ret god ting til den her tutorial, fordi man får taget en hævdeløs masse billeder på sin konfirmation, så jeg tænkte, at vi skulle finde noget uden solfaktor, så der ikke kommer det her ubehagelige flashback. Jeg tager noget ud på bagsiden af min hånd her. Den lover en fuld dækning, så jeg bruger en tæt børste her, så jeg er sikker på at få buffet den ordentligt ind. Jeg kan godt forestille mig, at det er en foundation, der skal arbejdes rimelig meget ind i huden, men jeg skal nok rapportere tilbage, fordi det her det bliver faktisk lidt sådan et førstehåndsindtryk. Nu håber jeg ikke, at den er for mat. Jeg havde den originale Infallible Foundation. Jeg synes, den var frygtelig, og den sad bare i kager på huden, så jeg håber da, at den her er bedre. Men ellers så tænker jeg at lave en video, hvor jeg følger op og kommer med nogle andre forslag til baser og læbeprodukter osv. Sådan så der er noget for et hvert budget. Jeg prøver at holde den her tutorial sådan rimelig budgetvenlig. Jeg har sørget for ikke at komme for meget af den her foundation på huden, fordi den er ret fuldt dækkende. Lover den i hvert fald, så jeg prøver at holde det lidt på et minimum, sådan så huden ikke kommer til at se kaget ud. Det vil vi ikke have, men jeg vil gerne have en foundation, som dækker det, den skal, og som også har en matte finish, fordi jeg synes, det ser sindssygt godt ud på billeder. Fordi med blitzfotografi, så kommer din hud alligevel til at se mere glødende ud, så bare for at være på den sikre side. Husk at bruge god tid på at vælge din foundation farve. Træk den lidt ned af halsen, sådan så du undgår en kant, og sørg for, at undertonen passer dig. Jeg synes, det er en god idé lige at prøve at lægge din konfirmationsmakeup et par gange inden den store dag, sådan så du er sikker på, at den fungerer præcis, som du gerne vil have den skal, og at den ser så godt ud som overhovedet muligt. Jeg vil faktisk sige, at den her foundation sidder utrolig pænt på huden. Den føles ikke tung, den føles ikke ubehagelig, den er dejlig mat, og den sidder ikke ujævnt ligesom sin forgænger. Jeg synes, den fungerede rigtig godt med den her tætte børste, og den har altså ikke givet mig en fuld dækning, men det er fordi, jeg ikke brugte ret meget, og det er også meningen. Hvis du har meget problematisk hud, kan du jo bruge lidt ekstra, men jeg vil gerne holde huden frisk, selvom den er forholdsvis mat. Okay, til concealer bruger jeg en kombination af en corrector. Du kan prøve at bruge lige præcis, hvilken corrector du vil. Jeg har bare kun den her fra Bobbi Brown, men hvis du vil bruge noget billigere, så go ahead. Jeg ved, at Maybelline blandt andet laver en sådan en Lumi concealer, og jeg mener, at farven nummer 1, den er sådan ret laksefarvet, så den kan du eksempelvis bruge i stedet for en Bobbi Brown. Jeg synes bare, det er rigtig god til lige at snuppe de mørke render under øjnene, sådan så man ikke ligner en, der har fået for lidt søvn. Fordi det er jo ikke så heldigt. Hvis du har rigtig, rigtig flot hud, så bare skip foundation-steppet og gå direkte til concealer.
fordi så er der jo absolut ingen grund til at komme foundation på, hvis du ikke har brug for det. Til concealer under øjnene bruger jeg en ny lancering fra Urban Decay, det er deres Naked Skin Concealer. Det her er i farven Fair Neutral. Og det her, det er en concealer, der er lidt lysere end min egen hudtone, og det synes jeg er en rigtig fin ting at bruge, fordi det lysner lidt op. Lad være med at begynde at lave trekanter i dit ansigt og drag queen makeup. Jeg synes ikke, det er så flatterende til en konfirmation, så bare hold concealeren under øjnene på et minimum, så man også sikker på, at man ikke kommer galt afsted på billederne eller noget som helst. Og bare hold det nemt. Det skal jo være noget, alle kan lave det her, så det bliver en ret simpel makeup. Og jeg synes helt ærligt, at less is more, især på huden. Så bare lige et par prikker concealer under øjnene, det er altså rigeligt. Til concealer på mine urenheder bruger jeg en fra Rimmel. Den hedder Stay Matte. Super, og det er også sådan en, som har noget hudpleje i sig. Jeg har skiftet min Makeup Forever Full Cover ud i dagens anledning, fordi jeg jo gerne ville prøve at holde mig til noget mere budgetvenligt. Og det her, det var lige sådan, hvad jeg havde liggende i skuffen. Bruger den også på noget rødme. Jeg synes, den her concealer er... Den er okay, men den holder ikke så lang tid, som jeg godt kunne ønske mig. Så det kan, hvis du vælger at bruge den her, så vil jeg anbefale dig, at du tager den med i pungen til touch-ups. I det hele taget så lige have nogle nøgleprodukter med til touch-ups. Noget puder, noget læbestift og din concealer, synes jeg, plejer at være en ret god ting at have med rundt. Fordi efter min mening eller min erfaring, så er det de makeup produkter der ryger af først. Jeg dupper bare concealeren ind i huden med min Real Techniques Expert Face Brush for at få den maksimale dækning. I kan måske fornemme, at den primer der har givet foundation lidt glød, hvilket jeg rigtig, rigtig, rigtig godt kan lide. Okay, videre til øjnene. Jeg starter med at prime min øjenlåg, og til det bruger jeg en Glow Minerals Primer, men du kan bruge lige præcis, hvad du har derhjemme. Det er ikke så vigtigt, hvilket mærke den er fra. Bare sørg for, at du primer din øjenlåg, så øjenskyggen bliver på. Det er ligesom det, der er hele essensen. Jeg kunne forestille mig, at mange af jer har Max Paint Pot i Painterly liggende. Den fungerer rigtig, rigtig fint som en øjenskyggebase. Så den vil jeg klart anbefale at bruge, hvis du har den liggende. Det ser simpelthen så sjovt ud, når jeg har taget foundation på inden min mascara, fordi jeg kommer det over øjnene. Så mine øjenvipper ser bare sådan helt hvide ud. Det ser super spøjst ud. Anyway, så har vi fået primet øjenlågene, og som sagt, så vil jeg gerne holde det her look super trendy. Og lige pt, så make-up trenden, at tingene skal være matte. Huden skal have glød, men øjne og læber skal være matte. Så det er det, vi gør i dag. Jeg bruger min Urban Decay Naked palette. Du kan få en tilsvarende en i normal. Til en 50'er, og den har jeg faktisk også, men jeg har givet den til min lille søster, så jeg bruger bare den her i dag. Du kan bruge den for normalt, hvis du gerne vil have noget mere budgetvenligt. Og jeg tager den her øjenskygge, der hedder Naked, og løber den over hele øjenlåget. Bare på en Sigma E25. Ja, E25. Over hele øjenlåget. Sådan en mat lys skygge, der ikke kræver for meget. Den er nem at bruge, og... Det er ikke sådan en, der løber med hele showet, men den giver lige en lille smule definition, og jeg synes, det her er en flot farve til alle øjenfarver. Så går jeg ind med en globelinjebørste eller en udtoner, den her fra By Swirz, og kunne jeg lige skulle vise jer, hvilken farve jeg bruger, det plejer at hjælpe, tager den farve, der hedder Buck. Det er lige meget, hvilke matte øjenskygger du bruger, bare de er i cirka samme farvetone som dem, jeg bruger her. Den her er en lille smule mørkere, så den kommer jeg i globelinjen for at give noget definition. Og igen, jeg holder øjenlukket. Super simpelt, super nemt. Det kan man umuligt messe op, det her. Så placerer den i globelinje sådan her. Bum. Og så vil jeg anbefale, at du går ind med en ren udtoningsbørste. Den her fra Kiko, det er deres Ice 200. Og så tone øjenskyggen rigtig, rigtig, rigtig godt ud. Du kan ikke bruge for lang tid på at sidde og tone ud. Det er det, der giver den flotte finish og det sådan lidt mere professionelle resultat. Det er, at du bruger god tid på at tone din øjenskygge ud. Så efter min mening, så burde du bruge tiden på huden og på at arbejde med øjenskyggen. Hvis du altså er tidspresset, ellers så tag dig alt den tid, du har i hele verden. Og som sagt, husk at prøve make-up'en af et par gange inden den store dag, så man ikke står med nogle ubehagelige overraskelser, eller synes, man ser dum ud eller et eller andet. Jeg tager farven Naked fra før, altså den vi har over hele øjenlåget, og løber den langs de nederste vipper. Jeg vælger den lyseste af farverne, fordi... Jeg ikke vil have, at det skal være for mørkt og for smoky, fordi det ved jeg ikke. Jeg synes bare, det er pænt til konfirmation med en lys øjenmakeup, fordi det jo er forår, og der er tale om unge piger osv. Og så synes jeg altså, det er vildt flot med en lys øjenmakeup.
Okay, til lige at highlighte mit inderste øjenkrog, bruger jeg Virgin her fra paletten. Den synes jeg er en rigtig, rigtig fin highlighter, fordi den er ikke vanvittigt pigmenteret. Jeg tager den egentlig bare på min lillefinger og dupper ind. Og det sådan giver lige lidt lys til øjnene. Det synes jeg er crazy flot, også på billeder, og passer perfekt til en konfirmation, fordi det også komplementerer kjolen og så videre. Jeg tager nu en skrå øjenskyggebørste. Den her er sådan en fra Nivea. Den er så random. Jeg aner ikke, hvor den kommer fra. Og så tager jeg bare den sorte farve fra paletten her og bruger den som eyeliner. Og her er det vigtigt, at du ikke bliver alt for hårdhændet eller går for meget mok med eyelineren. Prøv at se, om du kan komme så tæt på dine egne øjenvipper som overhovedet muligt. Pres den ind mellem rødderne, vipperødderne, hele vejen langs den øverste vippekant. Det giver et super cool, underspillet look, og man kan ikke rigtig se, at du har noget makeup på. Men det får dine vipper til at se tykkere ud, og det ser sindssygt godt ud på billeder, fordi øjnene lige får noget definition og bliver ikke sådan helt udvisket. Så det her det er et trick, jeg klart vil anbefale. Du kan også komme eyeliner ind på din øverste våde kant. Det bruger mine øjne så ikke så meget om, så det tror jeg bare, jeg lader være med i den her video. Men det kan du også gøre, hvis du mere er til det. Bare sørg for at bruge en, der er vandfast, så den bliver siddende hele dagen. Okay, nu har jeg fået lagt eyeliner sådan langs de øverste vipper. Jeg tager lige og dypper penslen en gang til og forlænger linen en lille bitte smule ved det yderste, den yderste del af min øjenkrog. Jeg snakker ikke om at lave en winged liner her, jeg snakker bare lige om at forlænge, sådan så øjet kommer til at se en lille smule længere ud, og det synes jeg nemlig giver en rigtig, rigtig fin effekt. Så vælg en udtoningsbørste, som er lidt mindre. Gå ind og tone linjen ud. For en lækker blød effekt. Jeg elsker bare, når man lige får forlænget øjet lidt. Det får det til at se større ud. Hvilket også er en rigtig, rigtig fin illusion at skabe, synes jeg. Eyelineren får også løftet øjnene en lille smule, hvilket giver noget friskhed. Jeg bruger en nude eyeliner inde på den våde kant. Og jeg ved godt, at jeg altid bruger en nude eyeliner, men det er især perfekt til konfirmationer, fordi det ikke bliver for mørkt, og fordi det modvirker røde øjne. Og der er jo måske nok nogen, der kunne have tendens til at tude en lille smule på konfirmationen. Så hvis du vil have noget, som toner de røde øjne lidt ned, så vælg en nude eyeliner. Den her er sindssygt nice, fordi den er long lasting. Jeg mener faktisk, den er vandfast. Uden at være helt sikker, men det tror jeg, den er. Okay, det sidste, vi mangler på øjenmakeup nu, er en mascara. Og vælg enten en vandfast mascara, eller en mascara, du har prøvet før, som du ved ikke smolter. Jeg kommer til at bruge den her fra Sephora, og det er deres Outrageous Curl Mascara. Jeg synes, den er sindssygt god. Man skal bare lige passe på, at man ikke får for meget på, fordi den har lidt en tendens til at klumpe. Men børsten er sådan dejlig lille, så man kommer ikke til at ramme sig selv på øjenlåd og så videre. Ellers kan jeg anbefale Max Factor's False Lash Effect Mascara. Den er også sindssygt god. Og smudger i hvert fald ikke på mig, den giver vildt flotte vipper. Jeg giver bare mine vipper et godt lag, hvor jeg starter helt nede ved rødderne og sådan zigzagger op, fordi så får jeg lige skilt vipperne ad. Så fik mine vipper et lag mascara, men jeg sørgede for ikke at komme alt for meget på, fordi jeg gerne vil holde det her look friskt. Til øjenbryn har jeg faktisk også en budgetvenlig øjenbrynsblyant med. Jeg sidder lige og kigger efter den, fordi det lykkedes mig at smid væk. Den var lige her. Den er fra W7. Jeg aner ikke, hvad den hedder. Super Brows, tror jeg. Skriften er gået lidt af. Men W7 kan fås i normal, og den her koster en 20. Så man må sige, den er budgetvenlig. Jeg tegner bare små hår i min bryn. Og det er måske ikke sådan det mest oplagte at bruge en blyant til din bryn. Fordi det bliver hurtigt et meget, meget hårdt look. Så sørg for, at du har en utrolig let hånd. Og bare tegner små streger egentlig på dit øjenbryn. For at give illusionen af hår. Hvis du har en øjenbrynspuder, du er glad for, så vil jeg anbefale dig at bruge den. Hvis ikke, så kan jeg faktisk rigtig godt anbefale den her. Den holder fint, og den er dejlig kølig i tonen. Det værste, du kan gøre ved din bryn, det er at gå ind og tegne op med noget, der er for rødt i tonen. Så hold dig fra Rimmels øjenbryns blyanter hår. Hold dig fra Rimmels øjenbryns blyanter. De er alt for røde. Det er virkelig ikke et heldigt look. Jeg rærer lige mine bryn igennem en gang, og rærer dem opad. Fordi det er super hot med bryn, der er ret opad. Så kan du se, så bliver farven ligesom fordelt, og sidder noget mere naturligt på brynene. Du kan vælge at gå ind og ændre formen på din bryn, hvis det er det, du har lyst til. Jeg laver mine en lille smule bredere herinde mod midten, som I ved, men gør det meget let i dag. Og igen stadig med de der helt små
bevægelser, så det ligner hår. Ikke noget med at gå ind og tegne en firkant. Det har jeg set i et par tutorials her på det sidste, her på YouTube, at der er nogen, der vælger simpelthen at tegne en firkant på deres øjenbryn. Og det er ikke så naturligt, så jeg vil anbefale, at man prøver at gå ind med nogle lige så stille små strøg her, der efterligner hår. Og så selvfølgelig rære godt igennem bagefter for at få fordelt farven og få et fint naturligt resultat. Som I kan se, så er min hud selvfølgelig mat, men jeg vil rigtig gerne være sikker på, at den her makeup holder. Så jeg går lige ind med en puder. Den her er fra Sephora. Den hedder Micro Smooth Powder, og jeg tager den på min sædvanlige børste fra L'Oreal og puder lige omkring næsen her. Fordi det der, jeg bliver fedtet, tager det lidt ned på hagen og så op mellem mine øjenbryn. Jeg gider ikke pudre resten af huden, fordi den vil jeg gerne holde frisk og lækker, men tager bare lige det værste shine, hvis der kunne være noget, og sørge for i hvert fald, at der ikke kommer shine i løbet af dagen. Vi holder os for alt, der hedder contouring i dag, fordi det tør jeg simpelthen ikke kaste mig ud i af frygt for, at det går galt. Men alligevel så synes jeg, det er flottere at tilføje lidt farve til ansigtet, så jeg bruger en solpuder alligevel, den her fra Too Faced. Jeg har nogle budgetvenlige solpuder, men de er ikke ude før maj, så det er altså den her, jeg hiver frem i dag. Den kan man sagtens få, man kan få den på nettet, man kan få den i Sephora. Jeg skal nok have links til så mange af produkterne som overhovedet muligt nede i beskrivelsesboksen. Jeg tager den på en stor børste fra Real Techniques og banker den rigtig, rigtig, rigtig godt af. Og så placerer jeg bare solpuderen her øverst på min kindben og så lige op langs tændingerne. Hvis du synes, at den her makeup er for meget, hvis du synes, der er alt for meget makeup på, så forstår jeg dig godt. Nu viser jeg bare den mulighed, der er for at gå all out, men stadig se frisk ud. Du kan jo selvfølgelig cutte de produkter ud, du vil. Hvis du ikke har lyst til at have solpuder på, eller hvis du ikke har lyst til at tegne dine øjenbryn op, så lad du bare være med det. Tag, hvad du kan bruge af den her makeup, og så lad resten være. Men jeg synes bare, at en solpuder er rigtig, rigtig fin, især hvis man skal have taget billeder, fordi det giver noget form til ansigtet. Og så kan du lige tage den ned af halsen en gang, for at være sikker på, at foundation matcher dig i tonen. Umiddelbart så synes jeg faktisk, at den her foundation ser ud til at matche mig rigtig, rigtig, rigtig fint. Til blush bruger jeg en creme blush, fordi jeg godt kan lide, at det ser så naturligt ud. Og jeg har en her fra Gush, det er deres Giant Blush i farven 02 Shy. Meget, meget neutral farve, som ikke kommer til at clashe med noget som helst. Og den lægger jeg lige her, sådan øverst på kindbenet, lige bag æblekinden, og toner rigtig godt ud. Det kan du bare bruge dine fingre til. Du kan bruge en stippling børste, hvis det er det, du har lyst til. Men jeg kan godt lide at få varmen fra mine fingre til ligesom at tone blushen ind i huden. Og jeg kommer ikke til at bruge mere blush end det her, fordi jeg vil helst ikke komme til at ligne eller få lavet et dukkeagtigt look. Men jeg vil gerne have lidt friskhed. Jeg synes, det ser sindssygt godt ud med blush, især til unge piger. Jeg synes, det er vanvittigt fint med lidt blush på kinderne der. Igen har jeg her et produkt, som jeg ikke nødvendigvis synes, du behøver at bruge, men som jeg vil vise alligevel, fordi hvis du godt kan lide den her effekt, så er det jo bare at go for it. Men det er jo selvfølgelig forskelligt fra person til person, hvor meget makeup man har lyst til at have på. Det er en highlighter, og den her fra Wet n Wild. Det er deres Fergie highlighter. Den skulle vist minde lidt om MAC Mineralized Skin Finishes. Og hvis du har lyst til at komme highlighter på, så go ahead. Lad være med at overdo it. Bare sådan lige let her fra æblekinden, og så øverst på kindbenet. Det her, det er en meget stille og rolig highlighter, så man får ikke en stribe glimmer. Det er derfor, jeg har valgt den. Og så selvfølgelig, fordi den er super, super budgetvenlig. Elf har også nogle highlighter, men jeg ved ikke rigtigt, om de er til at få fat i længere, fordi det er sådan noget med, at Elf lukker ned. Men i hvert fald så giver det lige lidt sheen på kinderne og ser også rigtig, rigtig fint ud. Okay, som sagt så holder vi os jo til årets trends, og matte læber er en af de kæmpe trends. Så det vil jeg gå efter i dag. Jeg har en læbestift her fra Rimmel. Den hedder Lasting Finish, og den er i farve nummer 105, og det er deres matte version. Som I kan se her, så er det sådan en mørk rose farve. Hvis du ikke er til noget, der er så mørkt, så kunne en mere fersenfarvet læbestift, som stadig er over i den der lidt nude afdeling, også være en mulighed. Det her, det er Rimmel's Lasting Finish i farve nummer 38. Jeg skal nok skrive begge dele ned i beskrivelsesboksen. Men alt efter din hudtone og så videre og dine præferencer, så vælg en læbestift med den tonedybde, du kan lide. Jeg bruger den her i dag, fordi jeg synes, den er sindssygt flot. Jeg har lige købt den, men jeg er allerede ret forelsket. Vi har jo set rigtig, rigtig meget de her lidt mørkere, matte nude læber, og dem synes jeg sagtens, man kan bruge til en konfirmation. Jeg synes, det ser super fint ud, og så synes jeg, at det viser, at man er lidt med på, hvilke make-up trends der er oppe.
Det her det er egentlig det færdige look, hvis du vælger at gå efter den mørke læbe. Hvis du bedre kan lide noget, der er lidt lysere, så vil jeg lige bruge den, jeg viste før. Den kan jeg bare komme ovenpå her. Bare sådan på midten af læben, så får man også sådan lidt en ombre overgangseffekt. Men den kan især være rigtig fin, hvis du er lys i huden, måske lidt ligesom mig i virkeligheden, og synes, det er lidt for meget med en mørk læbestift, så kom en lys på i stedet for, eller en lysere, men stadig sådan en nude farve, som er lidt hen i det matte. Okay, sidste trin i den her makeup vil helt klart være at bruge en setting spray. Det kan jeg klart anbefale, det er ligesom hårspray til ansigtet. Den her fra Urban Decay, og den hedder All Nighter. Den her får din makeup til at holde hele dagen, og tager det pudrede look, hvis der skulle være noget af det. Og den er simpelthen en lifesaver for mig, når jeg skal have makeup på i mange timer, hvilket man vel skal have til en konfirmation. Det her det er sådan set det færdige look. Jeg synes selv, at det er meget friskt, meget let, nemt at lave. Du kan tage og plukke ud, hvad du vil, og hvis der er noget, du ikke synes om, jamen, så lad være med at bruge det. Men i hvert fald, så synes jeg, at det her det er et fint bud på en super moderne konfirmationsmakeup af nu 2015 med matte øjne og matte læber, men en lækker, naturlig, lidt frisk hud. Rimelig naturlige bryn, der stadig er defineret. Jeg håber, at I kunne lide det her look. Til alle jer, der skal konfirmeres i år, jeg håber, I får en fantastisk dag. Skriv meget gerne, hvis I får brugt det her look som inspiration. Det vil jeg kun blive glad for at høre. Tusind tak, fordi I har set med i dag, og vi ses snart igen. Stay beautiful. Hej!